Igen. Så. Så er du klar. 1, 2, 3. Nu! Så. Skal vi vente. Er du klar? 1, 2, 3. Nu! Du er god. Ja. Klar. 1. 2, 3. Nu! Vente. 1, 2, 3. Nu! Så. Er du klar? 1, 2, 3. Nu! Oliver. Ej, hvor nævn. Ej! Jamen nævn. Det er ikke sikkert, du kan få lov til at spille. Så skal nok lade